Du skal anvende passende værktøj, såsom pudsebræt, reparationsske, bræt som er lige, mursten, som kan bruges til at holde afdækningen på plads, rent vand, mørtel, det er tilfældet kalkmørtel, en kalkkost, afdækningsmateriale og en støvsuger. Inden reparationsarbejdet påbegyndes, afdækkes området. Det skadede område rengøres for løsbus med et passende stykke værktøj. Lavtykkelsen skal mindst være 4 mm. Støvsuges for støv, så den bedste vedhæftning fås. Kom godt ud i kanterne. Undersøg om underlaget er bæredygtigt, det vil sige, undersøg om der er løse sten, der skal mures efter, eller der er åbne furer, der skal efterfølges. Inden du går i gang med at sætte mørtel i, skal du lige huske, at det skadede område skal stænkes med vand for at binde eventuelt støv. Du skal huske at komme hele vejen rundt i området. Ved isætning af mørtel er det vigtigt, at du udsætter kanterne først. Herefter kaster du resten af mørtlen på. Når du skal til at afrette mørtlen, er det vigtigt, at du bruger et lige bræt. Mørtlen afrettes med et bræt for at undgå lunker og buler. Når du skal til at pudse, er det vigtigt, at pudset er fingertørt. Håndværkerens know-how. For at opnå det bedste resultat, stinkes kanterne fra det gamle til det nye pus. Du udfører pusset ved at pusse fra det eksisterende pus hen over det, du har sat i. Dette gøres for at undgå buler og lunker i sammenskæringen. Området afsluttes med en kvalitetskontrol. Efter endt arbejde rengøres værktøjet. Området rengøres.